Hej! Velkommen til Appetize 10 års jubilæumsfest. I aften skal du møde, i hvert fald nogle af dem, 200 mennesker, som alle sammen har en eller anden form for tilknytning til magasinet Appetize. Det kan være annoncører, forretningsdrivende, og det er selvfølgelig også nogle af dem, der har deltaget i bladet, nogle af dem, der har præget forsiderne. 200 mennesker. Du får lov at møde nogle af dem her på Den Røde Løber. Hvis der er gået 5 år siden blodproppen op til i dag, hvordan har det forløbet været? Jamen, det har været rigtig hårdt, og det første halve år, der var jo, der lå jeg bare på bunden, ikke? Og der kunne jeg ikke tale noget, og det hele ikke så efter det første halve år, der begyndte jeg så stille og roligt frem. Er du tilbage til i dag? Ja, det er jeg. Så som nu kan være, ikke? Så ja. Vibeke Hartkorn, der forsvandt en hel del troværdighed, da du forlod TV-avisen. Men du er glad for det, ved jeg. Du har et konsulentfirma nu, kan man sige. Hvad er din absolutte spidskompetence? Min absolutte spidskompetence, det er at hjælpe virksomheder og deres ledere med at få gennemslagskraft. Det er simpelthen det, hvis man skal sige det i en sætning, så skaber jeg gennemslagskraft for danske virksomheder. Og lige i øjeblikket, der er jeg godt gang med at klæde bestyrelserne på, så vi kan få nogle stærkere bestyrelser, så vores erhvervsliv kan klare sig bedre internationalt. Troels Manning, en lynkarriere lige pludselig, Krysters Kartel, og så kører bussen med den nordjyske dialekt af Segitter. Hvordan er det at have sådan en rutsjetur, hvor det går op ad bakken? Det er jo bare, altså jeg ved ikke, rutsjetur op ad bakken. Skal jeg prøve at sige noget andet? Jeg synes det er bare, altså jeg har været meget glad for at lave Krysters, men jeg har ikke haft den opfattelse af, at det sådan, altså jeg har jo været skuespiller i mange år, men jeg har ikke haft den opfattelse af, at det lige pludselig er eksploderet. Det er klart, jeg kan da mærke, at der er nogen, der ved, hvem jeg er og sådan noget. Det er jo altid rart, men det er jo ikke sådan, at fra den ene dag til den anden, så bliver jeg andet menneske. Der er nogle ting, der er blevet nemmere, og så er der stadigvæk nogle udfordringer, fordi at rent professionelt, så er man kredsen og synes, det er spændende stadigvæk, og man ser stadig store krav til det, man gerne vil lave, og håber på, at der stadigvæk er, altså at det topper nu, og så går bare rutscher nedad, fordi det er det, man gør, man rutscher nedad, man rutscher ikke opad.